Heropfra kan vi så se selve genbrugsstationen, som jo er arkitekttegnet og formet som et 8-tal, som skal symbolisere, hvad hedder det, at tingene kører kreds, altså genbrug. Det er også hele omdrejningspunktet for det her sted. Ja, jeg hedder Kenneth Petersen og arbejder i teknik- og byforvaltningen. Det her er så Sydhavn Genbrugscenter, en genbrugsstation, vi har bygget med genbrug i centrum. Både når det drejer sig om at genbruge det affald og de ressourcer, som borgerne og virksomheder afleverer på en genbrugsstation. Det er den ene del af det, men vi har også forsøgt at bygge selve genbrugsstationen bæredygtigt. Hjertet i forhold til genbrug af ressourcerne er slusen her, som vi kan se, hvor at kunderne ankommer og bliver spurgt, om de har noget, de vil aflevere til genbrug. Og det bliver så taget ud, inden det kommer ind på selve genbrugsstationen. Det er simpelthen for at få det ud, inden det kommer op i containeren og bliver ødelagt, eller det er svært at få fat i. Så på den måde forsøger vi at hive ressourcerne ud i slusen, inden det bliver afleveret i containerne og bliver til affald. Det her tingene bliver taget ud til genbrug, det som nu engang er egnet til genbrug. Vi har vores butik, hvor at de ting, som er taget fra, som er enten byggemateriale eller møbler, bliver sat til salg. Så har vi en afsætningskanal til iværksætterne, som holder til inde bagved i vores værksted, som også aftager nogle af de her byggematerialer og laver om til noget, der giver værdi for dem. Og så har vi den allersidste afsætningskanal, det er de ting, som så ikke er solgt. Det bliver samlet i nogle buer over hjørnet, og bliver så afsat på vores nærgenbrugsstationer i bytterummene derude. Her kan man så også se i øvrigt noget af den beton, som er blevet tilslag af genbrugsbeton. Det er hele vejen rundt om muren, der er genbrugsbeton i, og det er ca. 3.800 ton genbrugsbeton, vi har støbt ind i herude, i både i muren, men også i gulvet inde i bygningen, og også i fundamenterne rundt omkring. I forhold til det, der foregår i slusen og med genbrug, at vi jo har et mål om, at vi skal tredoble vores genbrug i vores nuværende ressource- og affaldsplan. Og det er jo også det, som hele det her sted støtter op omkring. Altså, hvordan gør vi det? Og det gør vi ved at få så mange ting ud, inden det bliver til affald, og ud af containerne, og få det genbrugt.